så er vi ude ved Jim Thompsons hus. Og Jim Thompson, han kom til Thailand for mange år siden, og det var faktisk ham, der satte gang i silkeproduktion herude og fik oprettet noget fabrik og nogle ting og sager sådan, så de kunne sælge til udlandet og tjene en masse penge. Fisk. Nu skal vi lige ind i lokkeren med vores bagage. Jeg ved ikke, hvad vi skal herover efter. Nej, vi skal nok have stemme. Der er vel en af de andre, der skal stemme. Nu skal tjekke, at det er de rigtige billetter. Og så er der en, der skal stemme. Og så gå tilbage og aflevere. Det er godt, så der er arbejde til alle, og de har nogle fine. Prøv lige at se, hvor fine de der nederdele, de her på er. Ja.